der er mange forskellige meninger om kropsidealer, og umiddelbart, så tænker jeg lidt på det som et negativt ord. Jeg har haft sådan mange issues omkring min krop, og har altid gået i meget posetøj. Jeg har altid haft det godt med min krop, også som lille har jeg rendt rundt nøgen, og jeg render stadig meget rundt nøgen. Hvis man er tilfreds med sin krop, og hvis man kan vise, at man er glad for sig selv, så synes jeg egentlig, at et menneske ser perfekt ud. Måske føler du, at billedet af den perfekte krop har ændret sig super meget gennem tiderne. Men det er faktisk ikke helt rigtigt. Faktisk ændrer kropsidealet sig rigtig lidt, og det er der nogle helt specifikke grunde til. Vi er nemlig fra naturens side kodet til at finde nogle bestemte træk ved kroppen tiltrækkende. Og det skyldes, at vi gerne vil finde en partner, der kan sikre os selv og hele menneskeheden overlevelse. Derfor har kropsidealet for mænd længe været opbygget omkring muskler. En muskuløs mand må signalere, at han kan tage sig af sin familie og beskytte dem. Og selvom man i dag burde mene, at det betyder mere for overlevelse, når man har hovedet skruet rigtigt på, så er en veltrænet krop altså stadig tiltrækkende og en del af kropsidealet, fordi at det signalerer, at man er en succesfuld mand. Hvis vi derimod kigger på kvindekroppen, så er idealet den slanke og ungdommelige kvinde. Og det skyldes altså, at vores overlevelsesmekanisme slår ind igen. Vi vil gerne have en kvinde, der signalerer, at hun kan føde børn. Det betyder dog ikke, at kropsidealet slet ikke ændrer sig. Men overordnet set, så er det de her faktorer, der spiller ind, når vi snakker om den ideelle krop. Det er jo lidt ærgerligt, at man stadig har det her ideal med, at man skal være trænet, eller man skal være ungdommelig, når det ikke længere er et behov. Jeg føler ikke, at jeg går efter muskler. Nogle gange synes jeg faktisk, det kan blive lidt for voldsomt, hvis de går og har rigtig, rigtig store arme og har bygget det op hele deres liv. Der er forskel på, hvor muskuløs du bliver, og på et tidspunkt, så bliver du muskuløs for din egen skyld og andre mænds skyld, og ikke for pigernes skyld. Det er ikke, fordi det er et krav. Nej. Det er ikke, fordi der skal være det. Det er ikke, fordi at det er sådan, en mand skal se ud. En perfekt krop for mig, det er at en kvinde, de skal være sådan tynde, men de skal stadig sådan have former. Og det føler jeg selv er lidt svært at tilgå. Der var mange, der mente, at jeg skulle tabe mig, og jeg skulle være mindre. Jeg er sådan, jeg er bare sådan bygget lidt større end de fleste, og det har jeg det fint med. Jeg har jo både været ret overvægtig, og så har jeg været decideret underernæret. Og nu er jeg sådan på et fint mellemstadie, og det har taget mig, 10-12 år, tror jeg. Og når der til. Hvis at der er en person, som siger, at jeg er for tyk, eller at jeg er for lav, eller at jeg er for tynd, eller at jeg er for noget som helst, så er han faktisk bare dum, og så har jeg ikke nogen respekt for ham, og derfor jeg skal jeg også være ligeglad. Så er de dumme. Som sagt er vi fra naturens side indstillet til at synes, at bestemte træk ved kroppen er flotte, men det er dog ikke det eneste, der er på spil, når vi snakker om den ideelle krop. Vores kultur, for eksempel reklamer og film, påvirker os nemlig også. Før i tiden var det i høj grad modebladerne, reklamerne og musikvideoerne, der var med til at påvirke vores syn på den perfekte krop. Men i dag er vores rollemodeller altså også rykket ind på de sociale medier. Det betyder, at det ikke kun er de fjerne Hollywood-stjerner, som viser sig frem og som vi beundrer, men også dem, vi går på arbejde med eller i skole med. Og det kan faktisk øge presset for at leve op til idealet. For hvis din veninde kan, hvorfor kan du så ikke? Det er specielt også unge, der føler et større pres til at leve op til et kropsideal for at være god nok. Og selvom kropsidealer fylder en del hos alle kønnene, så er det altså pigerne, der er mest utilfredse med, hvordan deres krop ser ud. I en undersøgelse af 16-20-årige danske unge, var 60% af pigerne, der egentlig var normalvægtige, utilfredse med deres vægt og følte, de vejede for meget. Når vi går hen og bliver så kropsfokuserede, kan det faktisk gå hen og betyde, at vi bliver mindre tilfredse med vores liv. Vi kan føle os utilstrækkelige, hvis det ikke lykkes at få den perfekte krop. Og vi kan faktisk gå hen og blive så opsat på det, at vi helt glemmer at nyde livet med venner og familie. Jeg har jo været igennem 3 spiseforstyrrelser. Og det har helt klart været med til at forme mig, og helt klart også gjort mig opmærksom på, at det ikke er sådan, at jeg vil bruge mit liv. Da jeg var yngre især, så kiggede jeg meget op til de her sociale medier, og følte sådan, at hvis jeg ikke var så tynd, som de var, så var jeg ikke god nok. Jeg har valgt at unfollow alle, som jeg føler viser mig noget, som jeg måske ikke har lyst til at se. Og det er ikke nødvendigvis, fordi jeg ikke kan lide dem. Det er måske bare fordi, hvis jeg får det dårligt at se det, så skal jeg ikke se det. Man skal tænke over, hvordan det påvirker folk, hvis jeg lægger det her op, og påvirker det egentlig folk. Mm. Nu har jeg også selv delt, hvor jeg har stået i en bikini rimelig mange gange, og der kan man jo både få ting som, du er tyk, du er tynd, er du gravid? Jeg tror også, man skal passe på at shame Instagram for meget, fordi du ved, kanaler, Twerk Queen, Louise, Helse Mathilde, alle de der, altså sådan, de gør det modsatte. Der er bare ting, der er vigtigere end, hvordan min mave sidder, og om min numse hænger, eller om den ikke gør sådan. Altså, jeg fokuserer mere på at have det sjovt med mine venner og hygge med min kæreste. Sådan, altså, træning og sundhed er en del af mit liv, men det er ikke mit liv. Som sagt, idealerne er stort set de samme, som de altid har været.
Dog er der sket små forandringer. Specielt kvindeidealet har ændret sig lidt. I 50'erne var det mere den kurvede krop, der var eftertragtet, hvor det i 60'erne blev mere den slanke krop, der var idealet. I dag dyrker vi den stærke kvinde. Vi vil gerne have kvinder, der er muskuløse, men dog ikke så meget, at de går hen og bliver større end mændene. Selvom idealet gennemgår de her små forandringer, så er det altid under nogle bestemte rammer. Det betyder, at kvindeidealet ofte bunder i en tynd krop med det samme tal i hoftemål, som signalerer, at hun kan føde børn. Det er jo nærmest et statussymbol, hvis man sådan kan holde sig slank, ikke? Jeg følger også en del Instagrammer, der faktisk er bodybuilders, yeah, af kvinder. Mm. Og jeg synes, der er et eller andet over dem, der er sådan empowerment. Det er sådan set ret fedt. Og der kan jeg også godt se, at nogle mænd bliver bekymrede, fordi de kan tage mere vægt eller er større end dem selv. Jeg har været bange for, at hvis jeg begynder at træne arme, at jeg faktisk vil blive for stor. Yeah. Fordi jeg var sådan, ej, bliver jeg så bare helt buff eller et eller andet, så bliver jeg større end de andre. Yeah. Det har jeg altså ikke gjort. Jeg tror også, man skal passe på med at helt sådan udviske forskellen, fordi vi er jo biologisk forskellige. Ja, ja. Og der er forskel. Der er 100% forskel. Men jeg synes, det er fedt, at den her stærke kvindekrop er kommet ind i billedet også, som noget, der også kan være en mulighed, og som noget, som også kan være attraktivt. Jeg ville jo ønske, at vi ikke havde noget kropsideal overhovedet. Fordi jeg synes, det ligger et enormt stort pres på, ja, mange, især unge mennesker, især kvinder. En kvinde, som hviler i sig selv, og som har en stærk, sund krop. Altså, det er idealet. Hvis du er ung og føler, at det her med kropsidealer fylder lige lovligt meget, så kan jeg altså trøste med at sige, at det går over med alderen. Det er typisk i alderen af 15-30 år, at der er størst fokus på kroppen. Herefter, der bliver det mere karrieren og familien, der bliver i fokus. Nu er jeg ikke over 30, men jeg kan godt se det der med, at det bliver bedre med alderen, fordi jeg synes i hvert fald, det er blevet meget bedre med alderen. Det med, at jeg er blevet ældre nu og har fået rigtig mange venner, det gør også bare sådan, okay, sådan, folk vil være venner med mig. Ja. Uanset hvordan jeg ser ud, sådan, jeg ser ud, som jeg gør, og folk kan stadig lide at være sammen med mig. Så det giver mig også bare et selvtillidsboost, og det gør mig også sådan, jeg tænker bare mindre på min krop. Jeg har faktisk brugt alle mine teenageår på at hade den, men jeg tror, jo ældre jeg bliver, nu er jeg kun 23, ikke? Men sådan, jo ældre jeg bliver, jo mere hviler jeg også i den, og jo mere jeg er sådan, nå ja, så er der lige en ekstra del der, men så spiser jeg til gengæld også kage, når jeg har lyst til det, eller et stykke chokolade og sådan, så jeg tror, altså, jeg er blevet meget mere afslappet. Det perfekte kropsideal, det er sådan, det er lige meget, føler jeg, fordi især for kvinder, der er det, synes jeg, det er lidt sådan svært at sådan komme frem til, især hvis det er lidt sådan nogle mere modellignende figurer, fordi det er bare en figur, som ikke særlig mange kvinder har. Der er bare ting i livet, der er vigtigere, end hvordan man ser ud. Det var godt sagt. Tak. Farvel og tak. Det har været hyggeligt at snakke med Sara, og det har også været hyggeligt at snakke til jer. Husk, at din krop er her for dig, så hvorfor ikke være her for den? Skal vi sige tak for snakken? Ja, det skal vi. Og lige vink til kameraet. Hej hej! Alt indhold på Tjek er produceret af videnskab.dk og støttet af Nordea-fonden. Vi får vores viden fra forskere og fagfolk, og alle vores kilder står nede i beskrivelsen.